Kære lille kvinde, jeg er din muskelhund, din tyr, din beskytter, og når jeg har læst avisen, vil jeg sætte din nye Leclint-lampe op. Jeg skal lige se update, men så vil jeg også følge dig hjem gennem strøget i den onde, onde nat. Og så er der også lige 21 nyhederne. Jeg er ikke lige i form, men ellers ville jeg have nedlagt alle bussemænd på din tornede vej. Og jeg er ked af at sige det, men du er nødt til at rejse alene til New York. Jeg er ikke så meget for at flyve. Det er mine nerver. En fobi af en slags. Der er også så skønt i Danmark lige nu ved denne årstid. Jeg er forresten lidt stiv i den ene skulder, så det er ikke sikkert, jeg kan komme og male din nye lejlighed. Men ellers er jeg sikker på, du kommer få min fætter til at ordne det. Han er også stærk, professionel roer. Går du nu? Klarer du den selv? Nå, det var flot. Jeg skal også starte i seng.